Hej det sammen, velkommen til deres shorts. I dag der skal vi smage de her. Tyggegummi og slik. Det her det er tyggegummi. Det her det er slik. Så. Prøv at se. Ej. De ser sådan her ud. Ja, nej, prøv lige at se her. Nu skal vi. Der er sådan begge farver. Okay, 3, 2, 1, nu. Det smager meget lemon. Det er meget sur. Det er lemon. Vi gemmer den her. Vi tager lige nogle pander. Fordi det smager så godt. Ja. Jeg vil tro, det er noget bedre end den anden. Men det ved jeg ikke nu. Tænk, hvis der ikke er 2 tyggegummi. Det tror jeg da. Jeg må lige tjekke, hvor mange der kan være. Okay. 2, 4, 6. Og nu kan vi taste-test dem her. Prøv lige, vi tager dem lige ud. Ja, det var 3. De ser sådan her. Ja. Ligesom rigtige Mentos, men de er bare tyggegummi og gør noget endelig også. Det er bare hvidt. Se. Og ja. Jeg er lidt grønt inde, men jeg ved ikke, om I kan se det. Man kan jo se. Man kan se der, Mm. så jeg lyver ikke. Ja. Ej, de er faktisk gode. Men lad os prøve dem her på med samme tid, vi har dem. Det kommer vi. Du tog på. Det er ikke fordi det er sort. Så nu har vi jo smagt de her to. Det var meget gode. Så ja, vi ses.